I skønne omgivelser i Holstebro finder du os. ID Identity. Vi skaber corporate wear og klæder forskellige brancher på over hele Europa. Tøj i høj kvalitet, i farver og størrelser til alle, med plads til virksomhedens logo og identitet. Tøj, der kan bruges igen og igen, vask efter vask. Vi sætter en ære i at være pålidelige og levere et kvalitetsprodukt, og det kan kun gøres ved at omgive sig med engagerede mennesker. Dem har vi mange af. I design, kvalitetskontrol, salg og marketing, lager og logistik. Vi vægter fællesskabet højt, og derfor har vi det sjovt sammen. Både på arbejde og uden for arbejde. Her er der nemlig plads til både udvikling, fællesskab og leg. Hos ID Identity er vi omgivet af gode mennesker. Og vi glæder os til at møde dig.